Så står vi over for en Camplet, og det er en Camplet fra 2003. Og ja, jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvad sådan en Camplet den hedder. Den har et særligt navn. Og skal vi lige se en gang, om vi har været så smart at skrive det på den her et sted, eller det står på siden. Det gør det ikke, nej. Men i hvert fald en Camplet fra 2003. Så prøv lige at sådan, ja, når du er på vej rundt der, så læg mærke til farverne. Hen foran synes jeg, den var en lille smule skjoldet, eller hvad man kalder sådan noget der. Men her, prøv at se siderne, det ser ganske pæne ud. Og jeg skal nok lige prøve at gå hen foran på den og vise, hvordan det ser ud der. Prøv at lægge mærke til taget også igen, hvordan det ser ud. Uden alt for mange fugleklatter og træls harpiks, dit og dat, hvad der nu ellers kan komme på den. Se farven her igen, også i det blå og det grå der. Ganske pæn. Sådan ser den ud. Og fra siden af også her, farverne på den her, det er også helt okay, som det ser ud. Jeg synes jo, fronten om her, ja, altså, den er 10 år gammel, 11 år gammel, så noget skidt må der gerne være der på. Den har lidt skidt på det her, og jeg er helt sikker på, at en klud vil gøre underværker her på fronten her. Ellers ser den ganske fin ud. Indvendigt så en her 2 sovekabiner har de også sådan nogle her. Og ja, almindelige gardiner til at kunne lukke af for vinduerne herude. Men altså igen, det vigtigste det er, at man lige får en idé om, hvordan ser duen ud, fordi det er den, der tit kan være rigtig træls at se på. Det her, det ser faktisk ganske fint ud. Den her, det er med 2 gasplus, igen med termoføler på. Der sidder en vandhane og en vandpumpe, en håndvask hernede, og så noget gitter nedenunder hernede til at lægge ting og sager på, og et bedre rum hernede her, som ja, man kan bruge til, hvad man nu ellers lige kan finde på.